Så hvad er din holdning til at lave dæmonuddrivelser på børn? Ja, jeg har ikke haft nogle eksempler med dæmonuddrivelse på små børn. Vi har set børn møde Gud, vi har set børn opleve Helligånden, vi har set børn tage de tunger, men jeg har ikke nogen dæmonuddrivelse på børn. Torben Søndergaard siger, at han ikke laver dæmonuddrivelser på børn. Men på YouTube finder vi en række eksempler på, at Torben driver dæmoner ud af børn. Torben Søndergaard råber børnene ind i hovedet, at dæmonerne skal forlade deres kroppe. I didn't even know I had a demon. It was amazing. Come on! Go right now, you lying spirit. I command you, demon, leave him right now. Freedom, freedom. Come on! Come on right now!